så skal jeg give ord til Lars Aslan Rasmussen. Værsgo. Ja, jeg prøver lige at tage et citat fra Rasmus Jarlov, som siger, at der sidder mennesker herinde, der ikke er repræsentative og ikke ved, hvad der foregår i byen. Jeg er selv uddannet speciallærer, arbejder med handicappede børn i Københavns Kommune, når jeg ikke er herinde, og jeg ikke er hjemme med min familie. Og jeg vil spørge, om jeg er en af dem, som ikke ved, hvad der foregår, eller hvem det er. Altså jeg tænker, fordi når man, som man siger sådan noget, så er det jo fair nok at få nogle navn på. Altså fordi det interesserer mig egentlig også, hvem det kunne være. Nu er det jo sådan meget normalt, at man udgiver lister med de dårlige skoler, og så kunne vi også få sådan en over de politikere herinde, som ikke ved, hvad der foregår, som ikke er repræsentativ. Til Lars Aslan, som spørger, om han er en af dem, som ikke er repræsentativ. Altså, det er meget svært at sætte navn på, fordi problemet er jo ikke, at der sidder en eller to, som repræsenterer de 18-24-årige. Problemet er, hvis der er for mange, som repræsenterer nogle bestemte interesser. Og der har vi en skævhed i borgerorganisationen. Vi har for mange, der bor på Indre Nørrebro, og vi har for mange, som ikke har forståelse. Jamen, det har vi. Altså, og det betyder noget for den måde, som byen bliver styret på. Det betyder også noget for den måde, byen bliver styret på, at vi ikke har nok mennesker, som har et almindeligt arbejde som lønmodtagere, og dermed har forståelse for de problemer, som den slags mennesker sidder med. Det betyder, at de ikke bliver prioriteret nok. Og det synes vi faktisk er et problem, som vi burde tage noget mere alvorligt. Og det skal man ikke blive fornærmet over, fordi det er jo ikke en kritik af den enkelte. Man har lov til at være den, man er. Men problemet er, hvis der ikke er en ordentlig repræsentation i borgerorganisationen, og det er der ikke. Og det er et stort problem. Det har meget stor afsmitning på de beslutninger, som bliver truffet, og er et... Og så er det Lars Aslan Rasmussen, værsgo. Jeg læser lige citatet op igen. Der sidder mennesker herinde, som ikke er repræsentative og ikke ved, hvad der foregår i byen. Det er sådan set ikke et spørgsmål om jeg føler mig personligt ramt. Det er et spørgsmål om, hvem er det, der ikke ved, hvad der foregår i byen, og hvem er det, der ikke er repræsentative. Og er det de konservatives holdning? Er det en holdning, som Rasmus Jarlov kan skrive under på, deles af de andre konservative medlemmer af borgerkommissionen? Fordi det vil overraske mig noget. Så vil jeg også gerne lige have tal på, fordi der er for mange medlemmer, der bor på Indre Nørrebro. Hvor mange medlemmer drejer det sig om? Jeg vil hjælpe en lille smule at sige, at den socialdemokratiske gruppe er ét medlem, der bor på Indre Nørrebro. Og til Lars Aslan, jeg synes også, jeg havde forklaret igen, at det er ikke et spørgsmål om, at der er nogle enkelte personer, som jeg vil udpege, som ikke er værdige til at være herinde, men det er et spørgsmål om, at vi har en skæv repræsentation. Og det synes jeg, man må anerkende som et demokratisk problem. Og årsagen til det er jo lige for, jamen det er jo fordi, det er ganske vanskeligt at få et arbejde som almindelig lønmodtager, som trods alt er de fleste almindelige mennesker, eller det er i hvert fald mange, jeg ved ikke, hvordan det er i København, vi har mange studerende og arbejdsløse osv., men det er i hvert fald en meget stor gruppe, som er dårligt repræsenteret henne. Og det synes vi er et problem, og det vil jeg gerne skrive under på. Jeg vil gerne skrive under på det, jeg har sagt, at vi synes, det er et skævt repræsentation. Og det er fordi arbejdsvilkårene som borgerrepræsentant er svære. Der er mange møder, der ligger i dagtimerne, som er svære at få til at forene med at have et almindeligt job som lønmodtager. Og det er et demokratisk problem, og det burde man tage alvorligt. Jeg forstår ikke, hvorfor man sådan bliver fornærmet over, at vi påpeger det problem. Lars Aslan har sin målgruppe, som han repræsenterer, og det er sådan set fint med mig. De skal også have lov til at være her. Men vi synes, at almindelige mennesker er dårligt repræsenteret herinde. Og også, at det afspejler sig i den politik, som bliver ført herinde i borgerrepræsentationen. Det kunne godt tænke os, at man tog alvorligt, i stedet for at tage ilde op.